jo 3 gæster. Jeg håber, I er ved at være klar til at komme herned, for vi er rigtig klar til at tage imod jer. Som I kan se, så er der rigtig godt vejr heroppe på pisten. Masser af solskin, ingen vind og sne. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Vi ses på lørdag. This is you ending fire, and we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside.